Det er meget professionelt. Ja. Hvad er det, vi skal her, Frank? Jamen, vi har jo aftalt, at vi skal lave en gruppe for mænd. Fordi det er der behov for. Jamen, jeg har 4 temaer, så har jeg 10 emner under hver tema. Så hvad, du har fundet temaet ud fra dine inspirations? Det må jeg godt sige. Temaerne inkluderer indre udvikling af selvledelse, relationel kapacitet, krop- og nervesystem, retning og formål. Sig det igen. Indre udvikling af selvledelse, Ja. relationel kapacitet, Ja. krop- og nervesystem, Ja. retning og formål. Fedt. Det er fandme fede temaer. Er det ikke rigtigt? Det er True Intent Circle, jo. Hvis vi tager den helt fra scratch af, og så siger, hvad kunne vi godt tænke os at arbejde med i en mandegruppe af temaer, for eksempel. Ikke? Og der er jo nogle ting, der er fuldstændig oplagte. Det er jo sådan noget som grænsesætning. Det kunne være, hvordan man bliver i sin maskuline energi. Okay, det jeg tænker, vi måske kunne gøre, det var, vi tager dem her en efter en, og så snakker vi om dem. Okay. Men hvad har du forestillet dig, at det skulle blive til så? Det har jeg ikke besluttet mig for endnu. Okay. Jeg tror, jeg skal sidde derovre. Men tror du ikke, at det er bedre at have en retning og en klarhed, før vi gør det? Jo, men altså, det har vi sgu ikke tid til. Det har vi ikke tid til, Jones. Det var det, vi kunne bruge i dag på, jo. Jamen, det er det, vi gør. Det er det, vi gør. Vi gør det bare on camera. Okay, så prøv at komme. For helvede. Okay, så vi har sat os her i dag nu. Er den tændt? Den har hele tiden været tændt. Hold kæft, hvor pinligt, mand. Det er det ikke. Okay. Skal det redigeres, før der er nogen, der sender noget ud? Vi er ikke live, eller hvad? Nej, vi er ikke live. Nå, hvad siger du så? Det er måske lidt underligt, at vi har sat os her i studiet i dag, men jeg synes, at det kan alligevel et eller andet, fordi vi er nået til et punkt nu, hvor vi er klar til at dele med verden. Vi har jo delt med hinanden i mange år, og energien har bare altid været nice. Vi har på kryds og tværs ligesom formået at møde hinanden, og støtte hinanden, og bygge hinanden op, og minde hinanden om, hvem vi er, når vi er bedst. Og den energi, den synes jeg er fucking meget værd. Altså det mærker jeg, at både du og jeg oplever. Og det er jo den energi, som vi i virkeligheden begge to ønsker at dele med verden. Og det gør vi jo i vores dagligdag. Og jeg kan jo kun tale for mig selv, men jeg tænker, du har samme oplevelse af, at så får vi, jeg har så fed energi. Hvor fanden kommer den fra, ikke? Og det er jo ikke kun noget, som man skaber selv. Men det er et godt udgangspunkt, at man ligesom tænker over, hvordan man får en fed dag, eller et godt liv. Og det tror jeg, både du og jeg har tænkt meget over, i forhold til, hvad for noget mad man spiser, og hvad for nogle morgenrutiner man har, og hvad man bruger sit liv og sin dagligdag på. Hvad for nogle tankemønstre man har også, ikke? Ja. Ja, så det her med at forsøge at omsætte al den her indsigt, som vi på hver sin måde ligesom har jagtet til noget, som vi ikke er alene om. Fordi vi mærker nu, at verden har brug for dybde. Verden har brug for stærke relationer. Mennesker har brug for hinanden. Jeg har det personligt altid sådan, at hvis jeg kan dele min gode energi med nogle andre, så bliver den dobbelt så god. Jeg tror også, Bruce Lipton han siger det i en af hans videoer. Good vibes, bad vibes. Når 2 good vibes møder hinanden, så bliver de amplified. Og så har vi det alle sammen godt. Så det der med at skabe spaces, hvor folk kan tune ind på en fælles frekvens. Både good vibes, men any kind of vibe, really. Altså, vi belægger os selv ind, at vi kan rende rundt og bare have det super fedt hele tiden. Jeg har prøvet det. Jeg har forsøgt det. Jeg har forsøgt at organisere hele mit liv, ud efter at jeg bare altid skulle have det fedt. Men nu er det også gået op for mig, at it's a losing battle. And it's not supposed to always be great. Fordi hvis ikke du har det modsatte, hvis ikke du har de dårlige dage, så kan du heller ikke mærke, hvordan de gode skal føles. Så det jeg nok er nået frem til personligt er, hvordan man kan lære at være med det hele. Og det inkluderer også alle de følelser, der måtte være inde i en, som måske ikke føles så nice.
Men problemet i at forsøge at undgå dem, det fjerner dem ikke. Og det bringer måske også lidt frem til sådan et grundlæggende tema af, hvorfor vi sidder her i dag. Fordi nu er vi jo begge to på hver vores måde landet inden for feltet af psykoterapi. Fordi vi simpelthen ikke kunne styre vores nysgerrighed. Og det, der er så smukt ved den rejse, det er, at selvom man måske er på den i et forsøg på at optimere og skabe personlig udvikling, ikke mindst, men også kunne gøre det for andre, så har man jo skulle gå igennem nogle skridt og nogle steps. Og du har valgt at tage din uddannelse et sted, jeg har valgt min et andet sted, og jeg har haft lidt mere sådan en forretningsmæssig perspektiv og kontekst at arbejde ind i. Hvor det, jeg oplever, som du i sandhed har taget med dig, udover du selvfølgelig også er kropsterapeut i dag, det er altså timer under bæltet. Jeg kunne du have lyst til at fortælle lidt omkring den uddannelse, du har været på, og hvor meget I har praktiseret, ikke bare en-til-en terapi, men også i de her gruppefelter, og den power, det ligesom har manifesteret sig i. Altså, jeg har skrevet sådan 4 hovedtemaer ned, for hvorfor vi sidder her i dag. Og det første, det er indre udvikling og selvledelse. Det andet, det er relationel kapacitet. Det tredje er krop og nervesystem. Og det sidste er retning og formål. Hvis du skulle prøve at tale de emner ind i et eller andet omfang, ind i en kontekst af, hvad du kommer fra, sådan den professionelle rejse, uddannelsesmæssige rejse, du er gået igennem. Hvad er det så, du sidder med i dag, som du godt kunne tænke dig at dele? Altså noget af det, der springer frem først, det er jo, at jeg føler, at vi lever i en verden, hvor at vi er meget alene. Vi lever i apartments, ikke? Vi lever hver for sig. Og hvis man kigger tilbage på stenalderen, så var det jo normalt at være i en stamme, at være i en flok, at være en del af noget større. Og det var simpelthen sådan, at hvis du blev efterladt i en skov alene, så var du færdig. Du vil dø. Du kunne vel ikke overleve særlig længe, for der er farlige dyr, og det er svært at fange mad og lave bål og alt det her alene. Så derfor er der jo noget i vores biologi, som hungrer efter den her følelse af at være en del af noget. Og det vi to har snakket om, det er jo, at vi ser, at rigtig mange mænd i det her moderne samfund bliver lidt tabt på gulvet i den forstand, at der er mange mænd, der savner et sted, hvor de kan fordybe sig, kan være sårbare, kan åbne op, kan snakke om det, der rører sig indeni. Fordi man kan sige, den ene del af den her maskuline energi, som vi mænd besidder, det er jo, at vi fikser, vi klarer, vi håndterer problemer, men vi deler ikke så meget. Vi åbner ikke så meget op, hvis der ikke er et rigtigt forum for det. Og det er det, vi gerne vil skabe. Vi vil gerne skabe et rum, hvor mænd faktisk kan have plads til bare at være sig selv. Og i den proces, hvor at vi tør være os selv, og giver tilladelse til at være os selv, så er der jo en enorm forløsning. Både i forbindelse med den her relationelle kapacitet, som du nævner, at vi kan indgå i relationer til vores venner, kæreste, kone, familie, på en helt anden måde, hvor vi har os selv mere med, hvor vi måske formår at sætte de grænser, der er nødt til at blive sat nogle gange. Sige fra, sige ja og sige nej. Og det tænker jeg bare er enormt vigtigt. Og det taler også ind i det her med indre lederskab, som du snakker om. For mig at se, så er indre lederskab, det er jo, at når man kan også kalde det at være autentisk, men når det, du mærker indeni, også er det, der kommer til udtryk udadtil. Så hvis jeg mærker indeni, der sagde Frederik noget, jeg ikke kunne lide. Det gik over min grænse. Og jeg siger til dig, Frederik, det bryder jeg mig faktisk ikke om, at du siger. Så er jeg jo autentisk, for så handler jeg på det, jeg mærker. Frem for hvis jeg for eksempel bare var sådan grinet, eller sådan, du ved, faret det væk. Ja, eller du kan også være, det er også måden, du gør det på. Du kan også sige, hallo, fuck dig, din idiot. Altså, det der gider jeg kraftigt ikke at høre på. Ja. Og hvad får du så potentielt set ud af det, ikke? Ja, præcis. Så det kan godt være, at folk er opmærksomme på deres grænser, men måden, det kommer til udtryk på, er bare tit og ofte måske ikke særlig effektivt. Og det er her, vi kan snakke om balancen i det, fordi der er jo altid polariteter, og så har vi midten som regel af balancen. Så den ene polaritet kunne være, at man slet ikke sætter nogen grænse.
Og den anden polaritet kunne være netop det der med, fuck dig, din idiot, sådan skal du ikke snakke til mig, bla bla bla, begynder at råbe og skrige. Ja. Og så har vi midten, balancen, som er den her rolige grænsesætning. Den sunde grænsesætning. Den sunde vrede, kan vi også kalde den, ikke? Der er også noget omkring sårbarhed. Man taler meget, synes jeg, i moderne samfund nu om sårbarhed som en styrke. Og man ser videoer på nettet af mennesker, der sidder og græder ind i kameraet. Jeg ved ikke, hvor det kan være med til at afmystificere sårbarhed, men det her med at kunne komme fra et roligt sted og sige, hvorfor det her, det går mig på, eller hvad det egentlig gør ved mig indeni, altså uden at bryde fuldstændig sammen, men rent faktisk kunne sætte ord på den sårbarhed, og på den måde omvende det til en styrke. Meget enig. Ja, fordi det kan også hurtigt blive, så skal vi sidde her og i rundkreds og græde, og det er jo ikke det handler om. Det handler jo om, at man kan dele det, der sker indeni, men på en måde, hvor vi stadig kan stå stærkt i os selv. Ja. Og det tror jeg er rigtig vigtigt, når vi snakker om mænd, og de her mandegrupper, vi gerne vil lave. Netop at kunne stå stærkt i sig selv, og være sårbar samtidig. Yes, og kunne være sammen. Altså det er jo ikke, for mig at se, der er det ikke et spørgsmål om det her. Det her, for mig der handler det her om, hvem vi er som mennesker. Jeg kan godt lide, at du startede med at sige, altså, hvad er det, vi kommer fra? Den her 300.000 år gamle evolutionsmæssige udviklingshistorie, hvor vi har levet i stammer med andre mennesker. Vi har også kunne sætte grænser, vi har også kunne hævde os selv, hvis du er alfa i et samfund, eller hvis du skal sætte dig i respekt over for en anden alfa fra en anden stamme, så er det også vigtigt at kunne, men vi kan ingenting alene. Og det er som om, at vi er nået til et punkt i dag, hvor alle folk tror, at de skal klare det selv. Og det bliver man sgu ensom af, og det bliver det hårdt af, og det bliver sgu, der er en federe måde at gøre det på. Og jeg tror lige præcis det, du siger der, og hvis vi nu snakker mænd specifikt, for jeg tror, det er generelt mere dominant for mænd, at have fornemmelsen af, at vi skal kunne klare det hele selv. Ja. Altså hvis vi snakker ind i det, så tror jeg, der er rigtig mange mænd derude, som har en følelse af ikke at have nogen at kunne gå til med deres problemer. Men måske at de render rundt og prøver at fikse alt for alle mulige andre. Men de har ikke deres eget space, hvor de kan gøre det. Og det er bare enormt vigtigt, fordi hvis vi snakker tilbage til det her med stenalderen, så nu lever vi jo i et liv, hvor vi faktisk godt kan klare os selv alene. Ja. Hvis jeg har penge, så kan jeg få tag over hovedet. Jeg kan få mad hver dag, jeg behøver ikke skulle ud og fange det, jeg kan bare gå ned i superbrusen. Jeg behøver faktisk ikke andre mennesker i den forstand, for jeg kan betale mig fra det. Hvis der er noget, der skal fikses i min lejlighed, så kan jeg betale med nogle penge, og så bliver det fikset. Men jeg behøver ikke at have en relation til den her tømmer, eller hvad det nu er, der kommer ud. Jeg kan i realiteten godt være alene. Og det skaber jo nogle problematikker. En illusion om, at du har alt, hvad du skal bruge, men så hvad er det, du mangler i den kontekst? Som mennesker bilder sig ind, at de måske ikke gør, som kan gøre, at man udad til egentlig føler, at man har alt, man har det hele, du ved. Nu har jeg et fedt job, jeg har den gode løn, jeg har den store bil, og man bliver ved med ligesom at rykke, når det er nok det derovre, jeg skal hen imod. Ja. Okay, når jeg har klaret den der deadline, så kan jeg måske slappe lidt mere af. Men det er som om, at goalposten, den flytter sig kontinuerligt. Ja. Altså, hvis jeg skal snakke for mig selv af, så det jeg ligesom oplevede i forbindelse med min uddannelse til psykoterapeut, som i øvrigt var, som du selv sagde, var meget praktisk anlagt. Altså, det var rigtig meget egen terapi. Og det var igennem hvor mange år? 5 år. 5 år. Og det jeg ligesom lagde mærke til ret tidligt, var, at jeg har egentlig altid haft mange venner, og har været ret vældigt, og egentlig været en glad dreng, altså så at sige. Men det, der gik op for mig, var, at jeg måske altid faktisk, siden jeg var barn, har været følelsesmæssigt ensom. Og det tror jeg er noget, der ikke bliver snakket så meget om egentlig. Hvad vil det egentlig sige at være følelsesmæssigt ensom? Og for mit vedkommende var det netop, at jeg havde ligesom sådan en usynlig mur omkring mig, hvor folk kunne ikke komme tættere på en hertil. Og mit skjold har altid været humoren, ikke? Det har været ham den sjove, klassisk klovn, og ham der fart over feltet, og grineren, og sjov at være sammen med. Og det skabte jo selvfølgelig en masse gode relationer. Men jeg havde aldrig den der connection, den der dybere connection, hvor jeg faktisk kunne give mig hen til bare også at sige, fuck man, lige nu er livet sgu hårdt.
Jeg går igennem det og det og det og det. Jeg gik med det selv. Alle mine ting gik jeg med selv. Og det i mig skabte virkelig... På det tidspunkt vidste jeg ikke, hvad det var, jeg manglede, men jeg havde en fornemmelse af, at jeg manglede et eller andet. Og når jeg kigger tilbage på det nu, så var det helt sikkert en af de ting. Det var netop at formå stille og roligt, mursten for mursten, at fjerne den der mur. Og begynde at kunne lukke folk ind. Min gamle lærermester John, han sagde altid, hvis du skal lukke folk ind, eller du gerne vil have, at folk lukker dig ind, så åbn din egen dør først. Og det synes jeg, det er enormt givende. Fordi når jeg tør at dele og være sårbar, så er min oplevelse altid, at så gør andre det også. Så når jeg åbner min dør og inviterer folk ind til mig, så gør de det samme med mig. Og så forsvinder den her følelsesmæssige ensomhed. Sådan der. Og det er jo enormt simpelt, men mega svært. Og det er jo lige præcis en af de ting, som jeg synes er rigtig vigtig i en mandegruppe. Netop at begynde at pakke det ud. Hvordan kan jeg være i livet på en anden måde? Vi vil gerne åbne den dør. Ja. Vi vil gerne invitere andre mænd med ind, så vi kan begynde at dele nogle af de oplevelser, det vil sige at være mand. Fordi jeg tror, mange har siddet, måske med nogle af de samme følelser, uden at være egentlig i stand til at sætte op på, hvad det var, og så tænkt, nej, jeg skal nok bare opnå noget mere. Ja. Og så kører toget. Ikke? Ja, så er det bare afsted. Ja. Og svaret på det hele, det er mere fart. Mere stimuli. Vi skal bare ud. Vi tager i byen. Vi skal bare ud og lave nogle flere damer. Vi skal bare ud. Vi skal bare have et federe job. Vi skal bare fylder bare på. Og nogen år stoppe op på et eller andet tidspunkt og sige, hov. Hvor fanden er det, hvad fanden er det egentlig, jeg er på vej hen til? Ja. Og hvorfor? Og hvad fanden er meningen med det? Og nogle mennesker når slet ikke at stoppe op. De bliver bare ved med at køre. Og hvad sker der så, når de bliver ved med at køre? Til sidst, så bliver de tvunget til at lægge sig fladt ned. Fuldstændig. Så jeg begyndte at se meget på sygdom. Selvfølgelig kan der jo være influenza, virus osv. Men for mig har jeg altid set, når jeg har kørt i sådan nogle perioder, hvor jeg virkelig har haft pres på, og ikke har haft tid i mit arbejdsliv til at holde fri, jamen så finder mit system en måde at klare det på. Og når jeg så på et eller andet tidspunkt, så er der lige en juleferie, ikke? Bang! Så ligger jeg bare fladt ned, og så er jeg syg 4 dage, fordi nu kan min krop mærke, nu er der plads til det at slappe af. Ja. Puh! Så er man bare helt færdig. Ja. Og i de værste tilfælde, så bliver folk sygemeldt med stress, og ligger fladt ned i et halvt år gangen. Yes. Ja, og det har jeg jo i min klinik hele tiden. Ja. Folk, der kommer ind, som bare har kørt derudad, ikke? Og lidt den der fiksermentalitet, som vi mænd godt kan have en tendens til at have, det bliver jo sådan en, så prøver man at fikse noget indeni, som ikke føles rigtigt, ved at gøre noget udadtil, ikke? Det er sådan en klassisk ting. Der vil vi faktisk meget gerne tage den anden vej rundt. Fix det indeni, og så vil man få en oplevelse af, at de ydre omstændigheder, de faktisk fikser sig selv. Ja, og det fede ved ideen om at fikse noget, der i og for sig ikke rigtig noget, der skal fikses, det er bare, der er noget, der skal mødes, og så fikser det sig selv automatisk. Ja, lige præcis. Ja. Jeg synes, de 4 temaer, du nævner, er rigtig relevante, og opsummerer rigtig meget det, som vi to gerne vil skabe, tror jeg. Jamen, det gør det 100%.